Så vil jeg overlade ordet til vores borgmester, Anders Gerner. Værsgo. Tak for det, Anja. Så skal jeg se, om jeg kan finde ud af det her med mikrofonen. Jamen, først og fremmest så er jeg rigtig glad for, at jeg og børneudvalget får lov til at være med til at indvie den her skole i dag. For det er, som Anja siger, en lille smule anderledes. Vi er jo ikke så meget ude, som vi plejer. Så bare det at se jer, der står her, det er faktisk helt fantastisk. Selvom at det ikke er hele skolen, der kan være med til at fejre det i dag. Og vi står her jo, fordi at det er officielt nu, at skolen bliver indviet. Vi ved godt, at I har været i gang længe, og både mange politikere og også mig selv som borgmester har fået lov til at smugkigge et par gange og se, hvordan resultatet bliver. Men det er først i dag, at mange af os får lov til at se det endeligt, og det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. Og som Anja var inde på i talen, så er det fuldstændig rigtigt. Det har jo været et kæmpe projekt, det her. Og i virkeligheden også politisk. Det er jo en stor beslutning at skulle bygge sådan noget her, og det er også en rigtig stor prioritering i vores kommunes økonomi. Og det har også været en lang rejse, også den politiske rejse. Der har været rigtig mange meninger, om det skulle være det ene eller det skulle være det andet. Og der har også været rigtig mange år, hvor man har diskuteret det her. Der har været adskillige valgperioder, hvor man har diskuteret, om der skulle en ny skole eller ej. Men nu står vi her med det færdige resultat. Og jeg tror bare, at alle må sige, det kan vi i hvert fald godt være tilfredse med. Det er i hvert fald også det, jeg hører skolelederen sige. Men det er klart, at alle har skulle gøre en kæmpe indsats for, at vi kunne nå hertil. Fordi det er altså en stor rejse at lave en ny skole, ombygge en eksisterende skole, imens der fortsat har skulle være skole. Men nu er det virkelighed, og lige om lidt får vi lov til at se det. Denne her byggesag har været udført i tæt samarbejde mellem totalentreprenører, arkitekter, skolens ledelse, medarbejdere, elever og selvfølgelig repræsentanter for Gribskov Kommune. Og det er selvfølgelig i dag, ligesom Anja sagde det før, også en dag, hvor vi skal huske lige at takke hinanden for det. Takke hinanden for alle, der har været involveret i denne her rigtig, rigtig store indsats. Og ikke mindst skal jeg på vegne af kommunen sige tak til IA Arkitekter for det flotte rum og for de rigtig spændende læringsmiljøer, som vi skal ind og se om lidt. Og for den lyd og for det lys, som faktisk er en del af skolen, som jeg blandt andet i omkring det nye avlerområde selv har fået lov til at opleve. Det er en rigtig dejlig oplevelse. Og særligt glæder jeg mig altså til at komme ind og se den sorte bygning om lidt, for den har jeg ikke rigtig set. Også for at se, hvordan at det, vi så på tegningerne, ser ud i virkeligheden. Også tak til Ting, Brandt og Landskab for deres udearealer. Den røde tråd går igennem på skolen og på udendørsarealerne. Det ser rigtig, rigtig godt ud, og jeg håber jo, at eleverne får glæde af de nye udearealer. Og så selvfølgelig en kæmpe tak til Enemærker og Petersen, som har sørget for, at vi er kommet igennem. Fordi vi vidste jo godt, da vi satte det her i gang, at det ville blive kompliceret. Det er en kompliceret opgave, som sagt, at skulle holde en skole kørende, skulle ombygge og skulle nybygge. Men det er trods alt lykkedes, og tak til alle for det store arbejde, der ligger. Så jeg synes egentlig, vi skal slutte, inden vi alle sammen får lov til at gå ind og kigge lige om lidt, med at sige hjerteligt tillykke til jer elever, børn og voksne og alle jer ansatte, der er her på Gilbergskolen. Og så synes jeg altså også, at vi skal slutte af, hvis ellers jeg må få lov af skolelederen, med at udråbe tre hurraer. Jeg tror, vi tager tre korte og et langt fra Gilbergskolen længe leve. Er I med på det? Godt. Så tillykke endnu en gang, og tillykke til Gilbergskolen. Og skal vi ikke sige, Gilbergskolen længe leve. Hurra! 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 Og så er det Lange! Hurra! Tillykke. Tak for ordet.